Hvad plejer han at svømme på? Det er ikke så form alle de både foran og bryst. Ja, det er bare ikke særlig godt for modstanden. Hydrodynamisk, der er det lidt en del. Det er godt. Hvad skal du svømme på så nu? 10? 10 blank? Det er også udmærket. Og 10-24 på generelt. Så... Ja, det er også udmærket. Så får du lige lidt med konkurrence i dag, ikke? Og så er den bare den 10 blank. Jeg ved ikke, om vi er officielt 5 mand på banen. Så det er med dem. Ja. Ja, det skal nok gå ud. Ja.
Tag en hjul, mand! Så har du selv 2 mål lukket. Du vil ikke gå i den første. Nummer bagpå. Jeg har kun sikkerhedsnåle. Hvad nummer har du? Ja. Hvad har I startet her til? Bare give det til forrøret. Skal cyklerne op! Vi overvejer for mig, hvis det kommer på det. Gå, gå! Kom så, Claus! Kom så, Søren! Han har købt den helt selv. Det sidder fandme meget. Ej, der er det over. Det er en cykel, hva'? Mhm. Så er det dumt, at han blå. Det er fandme så Kom så, Søren! Kom så, Søren! Kom så op og spis ham op.
Kom så, Stefan! Var det for dig selv? Første løber kommer nu. Rigtig godt gået. Det er godt, Stefan. Rigtig godt. Kom så. Kom så. Jeg var vidt på langt. Stefan, smil du er på. Hvad så? 44 snit. Sådan. Udmærket. Jeg vil nok køre lidt hurtigere, hvis jeg ikke skulle slippe alle de andre også. Hvad så med, hvornår gjorde du? Hvornår måtte Mark Allen slippe? Ja, Mark Allen slap. Jeg tror, at dengang jeg svømmede 340 svømningen, Ja. så jeg ham dernede. Ja, okay. Men nu ligger han og skårer ved asfalt dernede eller et sted? Det er det, han gør. Ja, det er nemlig rigtigt. Jamen, der har vi ham nu. Ja, han kom. Mark Allen? Ja, han kommer ind i ambulance. Ja, han kom. Sådan en falkvogn der. Og her har vi den anden Mark, eller Scott. Ja, der er altid lidt ikke mere. Hvornår du kommer med, var Stefan? Jeg vil bare gerne vide, vi har fået rygterne ved at vide, at Mark Allen ligger derude og bider asfalt et eller andet sted. Er det rigtigt nok? Og den tager ingen kommentar. Nej, jeg kan simpelthen ikke følge med på syv. Og det er godt set, du. Ja, jeg kunne være allerede. Ja. Det var lidt træls, fordi at jeg kunne selv køre op til det der, ikke? Ja. Og det, selv deroppe, der kørte det langsomt. Og jeg kan ikke fedt, at jeg har slidt på 44. Nej. Men så, da vi skulle til, så prøvede jeg at lave sådan 4-5 ryg. Men det ville ham Jesper ikke. Han tog ikke en eneste føring. Så Finn, han lå bare og slæbte hele det der lange stykke der langs banen der, ikke, hvor jeg sagde, at vi skulle rykke. Jeg kunne ikke forstå, at du stod og slæbte, du skulle tage tilbage. Du skal altid komme bagfra. Nej, det er fedt til længere. Så det ikke, jeg skal køre. Så skal det godt fedt til længere. Jeg var her til tiden og sådan noget. Det er så meget tøj på. Jeg sidder faktisk og storsveder. Og de er ucyklet nu. Hvad så, Champ? Vi skal lige have et interview her. Nå, det har du ikke meget for, med. Ikke så tæt på. Hvad så? Gik det godt? Du så vældig firkantet ud på løberuten, lige når du startede i hvert fald. Løber helt af helvede til. Nej, det passer ikke. Det løber sgu fint, men det så bare lige firkantet ud. På den måde, det også lige lidt stiv og tung ud. Det er 26 eller 27. Nej, ikke 56 eller 27. Altså, en gang til. Jeg skal lige have et interview, siger jeg. Nå, et interview. Ja. Jeg vil lige høre, hvordan det er. 16-18 stykker eller sådan noget på løbet, og rimelig godt på cyklen. Ja. Har du nogle lægge på hjul her på cyklen? Først den sidste kilometer. Okay. Altså, de andre, de kørte for langsomt. Ja, de kører for langsomt? Ja, okay. Gik det lidt godt? Det gik fint, altså over al forventning. Hold på side og... Du er ved at være i form til en Ironman nu? Næsten. Det kommer. Skal vi lige have klart det der med svømningen, ikke? Ja, det skal nok blive godt. Ja, det er godt nok. Okay. Vi har 3 på vej ind i skilt, og lige plads i skiltezonen. Udmærket, vi stopper her, hvor der står stop. Stop op, og så var der lige der var heldig der. Stopper op, hvor der står stop, og så følger jeg ind, og så løber jeg ned og finder en stativ. Vis den lige, hvor der er stativ og ledig. Det er nede for enden, ja, og så fortsætter vi på løbeturen. Det var de første damerne her. 3 stykker, der kom ind. Ulækkert, ikke? Ah, satan. Kom, Birgitte. Det er stærkt. Rigtig godt kørt. Godt, Birgitte. Ja,
der også kul på der. Kom så, Karina. Flot! Dorte, smid din trøje. Du dø af varm, mand. Go kill! Det er lidt mere løbstil, når du løber i firkanten. Godt, far! Så Frede! Slutspurt! Final kill! Det er godt. Han danser. Godt løbet! Flot! Rigtig flot! Det er knaldbud. Også godt! Ja, ja. Det er rigtigt. Kom nu, Peter, du har ham snart. Du kan nok slå ham, Peter. Men det er sgu svært at få helt, hvis du plejer ved med. Ja. Det er godt, Karina. Så Erik, så er du snart hjemme. Sidste 100 meter nu. Fuld knald. Ja. Flot, Dorte. 100 meter endnu. Nej, for man har lige sådan kørt igennem hovedet, hvad man skal gøre. Gør du det? Ja, jeg må køre hele turen selv. Der var lige for langt hul. Jeg er ikke rigtig lige med. Hvad er det efter til? Han var mega hul. Hvad så, Jette? Var det godt? Ja. Så er det lige det hul, der skal lukkes. Ja. Hvor er det hjælp? Den er også flyttet. Ja, det hele er flyttet. Det sidder bare frisk. Frisk? Jeg har lige været inde i forskellige situationer. Godt, og mens jeg lige venter på den anden trækflyvning, venter på den anden liste, så kan vi trække nogle lodtrækningspræmier.